Vi er til første prøvedag på The Bodyguard, The Musical. Det har vi ventet meget længe på, så vi er meget spændte og meget glade. Jamen altså, det er så fedt at være i gang. Altså, det er jo ligesom en køer, der kommer på græs igen. Det, jeg har glædet mig allermest til, det er i gang. Ikke at sidde derhjemme og trille tommelfingre og være restløs. Men også at synge og møde en masse dejlige mennesker. Altså, nogle andre end min familie. Jeg glæder mig sindssygt meget til at lave den her forestilling. Fordi det er en fantastisk forestilling. Jeg synes, at Bodyguard er en kærlighedshistorie. Det er en popkoncert, men det er også en thriller. Så den har både et filmisk udtryk, og den har også et meget stort teatralsk udtryk. Og det glæder mig sindssygt meget til at komme i gang med at eksperimentere med, hvordan vi kan lave en film på teateret. Og det er så dejligt endelig at kunne komme i gang. Vi har jo arbejdet i lang, lang tid bag scenerne, og nu er det nu, vi kan endelig starte. Når man sætter sig i teaterstolen og skal se premiere på forestillingen her, så kan man forvente et brag af en forestilling. Og det er både lys, og det er fantastisk skuespil, og det er fantastisk international dans på meget højt niveau. Vi har meget høje forventninger til forestillingen, og jeg håber, at folk, der kommer ind og ser det, at de får en fantastisk oplevelse. Altså det eneste, man kan sige, det eneste, der faktisk er noget lort ved at spille med en selv, det er, at man ikke kan få lov til at se den. Jeg skulle lige så sige, at jeg gad godt se den musical. Ja, det gad jeg også. Ja, som publikum.